Velkommen til. I dag skal vi så er det Mathias, som spiller. Og vi gør jer faktisk godt det. Det er verdens bedste sodavand. Ja, og det her det er så, jeg tror enten er det den anden video eller første video. Ja. Fordi at der var en anden en, den er lige inde på vores dokumenter lige nu, men det får vi lidt op. Og vi ejer taget, og så magt det. Kom så. Så er det mig. Ja. Jeg er ikke vant til at spille med sådan en mus, der går i fuck mig. Fuck mig. Jeg har ikke vant til at spille mod røde. Jeg håber, at lydkvaliteten den er god nok. Ja. Ja, vi nakker dem. Nå. Ikke. Glem. Bluefører. Nå. Jeg er vant til at være rød. Nå. Nu fører wet, så men... Glem det. Jeg bare godt den vej. Hvad laver du? Nå, jeg er fucking vant til at være rød. Nå, så kom der, og så spawnede der en op i fjeset af mig. Og det kaldes en spy. Han kan ikke dø. Dø nu. Pitch, jeg kunne ikke det hoppe. Jeg spiller bare den her rundt. Skal vi ikke bare sige det? Er det ikke nemmest? Jo. Bare jeg fik. Dø nu. Jeg er også fucking dårlig til TF2. Jeg fik en snemand. På den øst side. Snemme er de fucking OP. Men de er fucking også nemme også. Ja. Der er skudsegader fucking meget. Men skal du dræbe dem med et fucking svar? Øj, fik jeg ikke en? Jo, fuck! Nu slår vi lige. Glem det, Lato. What? Okay, jeg ved godt lige, hvordan jeg kan hurtigt komme derop. Fuck det. Fuck that shit. Det tæller som det 5, når du griber en spy, fordi det er fucking svært. Gør det? Ja, nej, det burde det næsten, fordi det er så fucking svært. Hun eller den kan ikke komme herind. Jeg venter bare til, at han bliver synlig. Glem det, lort! Glem det. Undskyld, hvis lydkvaliteten lige var lidt dårlig der, men... Mathias, der står og æder og drikker på så fucking lang tid. Er du færdig med at æde nu? Nej. Ja. Nå. Er du færdig med at æde nu? Nej. Glem det. Og jeg fik 2. Og døde selv. Glem det. Fuck. Den eller hun skade. Den eller hun, ham eller han. What the fuck? Hvorfor fanden kunne jeg ikke skade ham bare der? Hvad sker der? Fuck, det var godt, jeg døde, det også lidt bare død alligevel. What? Jeg fik det en. What the fuck, han kan sgu da fly. Kan ikke det? Og ja, du har så stopord til, Mathias. Sådan. Jeg gjorde det, da vi startede. Glem det. Det jeg siger, når man glemmer det, så skal man fandme glemme det. Det er lidt irriterende, når man ikke kan hele liv i det her. Det kan man også godt. Og fandme også pro-spil. Fucking godt lavet. Okay, jeg skal der.
Shut the fuck up! Oh yeah. Holy shit, triple kill. Vi skal bare gribe personen, der har lavet snemanden, så flytter snemanden til os. Der er en fucking spy herovre. Et eller fucking andet sted. Okay, du kan ikke få mig spy. Det kan du heller ikke. Ej, så lige spiller en chance på det lort. What? Han har kun nok 2. Og vi stod begge 2 andre. Om der er regnbue-tingen, han er fucking vild. Han er fucking rej. Ja. Yeah. Det er som ham der. Han er fucking vild til at være lort. Det. Prøv at se, hvor lort han er. Prøv at se. Man er sgu næsten... Det der, det giver jeg ikke mere. Derfor skal jeg være sniper. Det er der 100 sekunder igen. Regnbuemand. Jeg skulle lige få en fjerdsel på mig selv, ikke? Og så er det fandme mig selv, der kæft en fag. Hold det. Glem det, Lars. Glem det. Hvad sker der? Glem det. Glem det. Glem det. Hvad sker der? Er I klar? Hvad er det? Dø nu med dig. Hvor fanden kan han ikke? Kan du ikke dø på et skud? What the fuck? Hvorfor dør de ikke på et skud, når du sniper? Kralla! Fuck, hvad er det for en lyd, du lavede? Det er død. Everybody dance when the motherfucking beat drops. Hvor du overhovedet, hvad det betyder? Ja. Okay, what's that? Alle sammen dans, når mor knaller. Nå. Det betyder motherfucker. No hate. Oh, I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Den der mor knaller, no homo. Fuck, vi tabte stort. Hold kæft, en lortering. Hold the fucking thing stop. Den har altså kun været 8,5 minut. Ja, 8,5 minut. Ja, 8,5 minut tager første episode af TV2. Så.